있었고. Oppositionen i Sydkorea mener, at præsidenten forsøgte at gennemtvinge et statskup i går. 대통령을 탄핵한다는 것은 유쾌한 일은 아닙니다. 국회의원으로서 기본입니다. 그런데 윤석열이라는 인물이 정말 정신 나간 헌법을 유린하는 내란을 저질렀기 때문에 이제 더 이상 탄핵은 선택이 아니라 필수가 됐습니다. Og så kan jeg byde velkommen til Yumin Saul Lausen. Du er med os fra Slagelse. Du har boet 4 år i Danmark, men du er selv fra Sydkorea. Hvad mener du om situationen lige nu? Og jeg synes, at det er virkelig ærgerligt, at hans måde at gøre det på. Fordi Sydkorea er et frit land, og vi har et demokrati. Men hans måde var meget forkert, så det er virkelig ærgerligt. Hvad er det, du synes, der er forkert? Ja, fordi det skulle have gjort på den rigtige måde. Og alle, så vi har, og vi skal vide om, hvad der sker, og hvad skal der gøres. Men det var ikke, vi bor i landet 2024, men det var ikke rigtigt. Det er meget kaotiske billeder. Vi ser også lige nu, mens du fortæller, meget voldsomme billeder fra Seoul. Hvad er du bekymret for, at den her situation kan få af konsekvenser? Men faktisk, jeg har nemlig talt med min familie og mine venner, der bor i Korea. Men faktisk, situationen ikke så alvorlig i Korea. Så hvad I siger fra medierne er meget alvorligt. Men min familie og mine venner, det er ikke så meget bekymret over situationen. Fordi efter 6 timer, så alt er i orden. Men vi forventer præsidenten at forklare og undskylde, hvad der skete. Ja, fordi undtagelsestilstanden den blev ophævet igen, men nu er der et politisk efterspil. Altså oppositionen vil have præsidenten til at gå af. Synes du, han skal det? Men jeg tror, at det skal ikke handle om det, fordi det er ikke præsidenten, der ejer landet. Så efter 6 timers tid, faktisk det var os og koreanere, der tager frihed tilbage. Og jeg synes, at det er bare et magtspil, hvad han har lavet. Og bare helt kort, Yumin Saul, hvad regner du med, der kommer til at ske nu? Hvad holder du øje med? Så mange, de synes, at han skal komme ned. Men der er også nogen, der siger, at han er bare et menneske, og vi skal hjælpe hinanden. Fordi så på grund af hans fejl, så nu er der lidt uro. Men der er ingen kaos i Korea. Men vi skal vide om, hvorfor han skulle gøre det. Så Ja, det er en situation, som vi afventer stadig en eller anden form for forklaring på, hvad det egentlig var, der førte til udviklingen i går. Yumin Saul Lausen, tak fordi du var med her og delte dine tanker om det. Ja, tak for det.